Tror jeg tilbage. Kan I høre mig? Mit streamdæk fucker fuldstændig op. Det var sat til en anden profil, og da jeg kom til at trykke på noget, så gik det hele bare galt. Jeg er meget, meget ked af det, over det skete, men ja. Such is streamer life. Ja, præcis, City. jeg var simpelthen kommet til at trykke på den havde reset Streambakes profil til Ikaros profilen. Og så kom jeg så til at trykke på end stream knappen. Så det vil sige OBS skulle både skifte hvad for en hvad hedder det? Det skulle både skifte. Hvad fanden hedder det? Den skulle skifte profilen og scenerne, og så skulle den oven i købet også skifte. Ja, jeg ved det ikke. Jeg tror, jeg er blevet hacket af Ikaros Complex. Jeg tror, det er det, der er sket. Jeg prøver at finde nogle undskyldninger, men det der skete var, at jeg blev hacket af Ikaros Complex. Den nar. Ban ham, ja. Yeah, ban. Men det kan jeg ikke, for han er mod, så er det sådan lidt. Nå, men hvordan har I det? Og ja, det er 15 minutters. I dag, skal vi lige hurtigt snakke om nogle rygter, fordi. Der er nogen, der siger Silksong, Hollow Knight Silksong. Det er Jyp inde på N-Club, der har fået rygtemøllen til at køre. Op i mit hoved i hvert fald. Der er nogle vilde folk på nettet, der har snakket om, at det nye, nye forside på Edge Magazine. Der er sådan en eller anden form for halvcirkel, eller oval halvcirkel, som de så har fået til at passe ind i hornene på hvad hedder hun, ja, hende der fra Silksong. Ikke Jyp. Jyp. Sådan der. Jyp. Jyf. Jyffer. Jeg ved det ikke. Men ja, lad os høre om Jonesys nye brætspil. Det kunne da være spændende. Nej. Igen, Jonesy, det der er utroligt med dig, som du skal teste hele tiden. Jeg prøver lige at finde noget ikke DMCA-agtigt musik, som jeg lige kan teste noget volume af på. Okay. 1 hour copyright free music mix, den tager vi. Wow, okay. Hvad er det for noget? Okay, det er fint nok. Jeg har fået en idé om, hvor vi skal sætte volumen. Jeg tror, den sidder fint her. Ellers må vi lige gøre det undervejs. Og så håber jeg, at det der musik var license free. Du håber, vi ser noget fra næste update til Stardew Valley. Det kunne da også være fedt, Champion. Det kunne også være fedt. Jeg har ikke rørt det spillet siden multiplayer updaten kom til Switch. Jeg har spillet det på PC lidt. Så, ja. Er jeg egentlig out of sync eller noget i dag? Det skal vi lige have fikset, inden vi går live. Nix. Fedt. Der er også lige kommet en opdatering til OBS, så jeg håber måske, det er blevet. Men der kan du se, hvor længe siden det er, jeg har spillet Stardew Valley til Switch. Jeg har spillet på PC i stedet for. Jeg skulle prøve noget med nogle mods og noget. Det spil, jeg har ventet mest på, det er Hollow Knight Silksong i indie-verdenen. Ellers så ved jeg ikke rigtig, hvad man kan forvente. Men ja.
Fall Guys Among Us, ja, måske. Altså en Fall Guys, måske, jeg ved det ikke. Jeg tror, Jonesy er mest hyped af os alle sammen. Han er jo sådan en rigtig indie. Indie fan. Han gider ikke alt det der triple A. Teddy! Hvad så der? Hvordan er arbejdet? Er det fedt, eller? Nej, det er nok ikke fedt. Men Fortnite er ikke indie champion. Bare for at sige det. Hey Muni, velkommen til. Jeg ved ikke, hvorfor jeg kigger herover. Hej. Hej, jeg har min madpyramide derovre. Jeg ved ikke. AAA overrated, crunchy, crunchet og buggy. Det er fuldstændig korrekt. Hvorfor vi startede så tidligt? Jamen, det er simpelthen fordi, som du kan se på skærmen, vi vender på en nedtælling. Der er indie. Indie World Showcase. 15 minutters mini Nintendo Direct, hvor vi ser nye indie spil, der måske kommer til Switch. Eller ikke måske, de kommer til Switch, men vi ved ikke hvornår de kommer. Så nu må vi se hvad der sker, om det overhovedet er noget værd at lave en hel, men det var Champion der fik mig inspireret til at lave den her. Ah, for fuck. Klør næsen nu. No. Directly to you. Ej, jeg er altså ikke fra Nintendo, Teddy. Det er altså ikke. Kan jeg det her uden at... Næsten. Jeg tror faktisk... Ja, green screen er stadigvæk på plads, så det er fedt. Jeg kan selvfølgelig lige gøre sådan her. Og lige tjekke. Okay, det er fint. It's all good. Hey Patrick, hvad så der? Det er fedt, jeg gider, ja. Hvorfor gider jeg egentlig? Jeg synes, det er fedt at hygge med jer, og jeg havde lige overskud til det i dag. Det var derfor, jeg sagde i går, jeg lige tænker over det. Jeg skulle lige finde ud af, hvor træt var jeg her til morgen. Jeg har været ret træt for det sidste. Ikke mindst, fordi jeg har spillet lidt for meget Cyberpunk. Men det er ikke et Nintendo-spil, og det er buggy og AAA. Altså, det skal vi ikke snakke om nu. Vi skal snakke om indie-spil. Jamen jo, til din... Det håber vi da snart, at der kommer en mandags direct. Det kunne være fedt. Men ellers så kan vi jo bare lave sådan en... Vi kan prøve at lave sådan en Discord-opkald med mega meget lag og delay og sådan noget. Så kan vi få din reaktion halvandet sekund efter min. Ja, ellers må du stjæle en dag. Jamen, du kan jo altid streame en time før mig. Patrick er lige vågnet. Okay. Har været på nattejagt. Jeg har været på nattejagt, Patrick. Eller er det nattevagt? Så, 30 sekunder. 30 sekunder. Så må vi se, om volumen den er, som den skal være. Åh, 17.55. Okay. Nå, er jeg klar? Økse hype, siger Retrolæsser. Hej, Retrolæsser. Wow. Sekunder en code. Okay, 2 sekunder. Peggy 16. Volumen. Everyone, welcome to Indie World. Tak. Today we'll be looking at some indie games coming to Nintendo Switch. My name's Kristen. Hey, Kristen. Paul. And Hi, we Paul. Can't wait to show you these games. I mean, I guess we could wait. Nej, vi skal ikke. Vent, hvad? But let's not do that. Åh, okay. De trollede os der. Holy crap, jeg troede lige, at det var at der laggede. Shit, hvad ved jeg trollet? Hey, Spelunky 2. Nice. Det har jeg ventet på. Spelunky 1 var ret sjov.
Færdig troll er lige præcis for det. Jeg prøver også godt lige julebjællerne, eller hvad man siger. Juleklokkerne. Bjællerne. Og etteren kommer også. Nice. Og det er ret svært, Jonesy, men det er sådan, der er sådan lidt roguelike over det også. Det er meget sjovt. Shadow dropper de den, tror jeg. Er vi ude i shadow drop? On behalf of Mossmouth and Blitworks, I'm excited to announce that Spelunky 1 and Spelunky 2 are both coming to the Nintendo Switch system coming. In 2021. Spelunky was an important game to the action roguelike genre, and we're thrilled to be able to follow it up with a wild sequel that features a larger world with even deeper secrets. Both games are great to play with friends or on the go, but no matter how you choose to play, we can't wait for you to experience the Spelunky series on Nintendo Switch. Both Spelunky games are coming to Nintendo Switch. Better grab my adventure gear. You'll need it with all the randomly generated levels, which made the first game a roguelike classic. Oh, so much to explore and discover, not to mention the numerous monsters, treasures, secrets, and traps. Yeah, I guess you can't forget about those devious things. At least you can take a breather at the base camp if, or should we say when, you get done in. Multiplayer play, like the daily challenge. Guess I'd better gear up too. Nå, okay. Get in on the platform. Det skulle være synk nu. Both Spelunky and Spelunky 2 launch on Nintendo Switch summer 2020. Så okay, der er lang tid til sommer. A game full of cats? Yes. Actually, I'm more of a dog person. Are you kidding me? Are you kidding me? Wow. Anyway, ever wonder what cats do when their owners are away? Well, Fistafluffs has that answer. Developed by Playfellow Studio, Fistafluffs is an action brawler in which cats duke it out to determine fucking nice world's feel. Best feline fighter. And they'll use anything to their advantage, including household items. Looks like this is gonna be a total catastrophe. Jeg ved, hvad der sker. 2 sekunder. You also get to dress up these fur babies, and you can play locally and online with friends. The possibilities are endless. Sådan der. Så er vi i, så alt i synk. Det skal vi have. Fisty Fluffs. Det skal jeg streame, tror jeg. Hvis det er streamet. Jeg skal til lyde der. And I was kidding about the driving thing earlier. Og Teddy skal streame. Okay, det er fair. Det er fair, Sigi. Det er fair. At least I've got between early 2021 to practice. When very very valet accelerates that's a deal. Onto Nintendo Switch first as a timed exclusive. Very very valet. Okay. Hi, I'm Jorge Garcia, and I'm Francisco Mora. We are part of Leap Game Studios, based in Lima, Peru, and we would like to share with you a game we're working on called Tunche. Tunche revolves around the Amazonian folklore, and it has a diverse cast of heroes. Through hand-drawn animations and characters, we would like to share with you this world that is very dear to our hearts. You will embark on a journey to find new friends, deal with the past, and uncover the mysteries of the rainforest. We truly hope that you'll enjoy the game. Hmm, okay. So, noget med en regnskov. Oh. What hat kit er med? Er det sådan en lidt ligesom Streets of Rage, eller hvad, sådan en 2D brawler eller sådan noget? Meget fed artstyle. Gameplayet er ikke lige mig. Det skal jeg ikke streame, siger jeg til. Det tror jeg heller ikke, jeg skal. Men hvis de annoncerer Silksong, altså Hollow Knight Silksong, så er jeg på. Så det skal jeg streame, no matter what. Dunche. I love traveling, and the world of Dunche definitely looks like a place I'd want to visit. This hand-drawn world, modeled after the Amazon rainforest, is just. I skal ikke bruge for meget tid her. Vi har altså kun et kvarter, Nintendo.
each with their own distinctive skills. Bang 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 bang. In search of a mystical beast, the titular Tunche. That's why you can stream me on each building in the city. Charming hack and slash combat, local co-op play, and just a pinch of shaman witchcraft, and you've got yourself. Du skal klare det første Hollow Knight champion. Hat Kid from A Hat in Time is also playable in this game. Venture into the jungle. Lidt nysgerrig, er Jonesy. Arrives first on Nintendo Switch, March 2021. Oh, what? Det har jeg set et eller andet sted, det der. Et ny The Messenger-agtig... Det kunne jeg godt være interesseret i, det her. Det er bare facts changer. Jeg mobber ikke. Det er ikke bare The Messenger 2, nej, det kan jeg ikke. Jeg har set det et andet sted. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Cyber Shadow! Det er sådan en ny Ninja Gaiden. Imagine a world taken over by an evil doctor and his synthetic army. No need to imagine it in Cyber Shadow. In this action platformer game from Mechanical Head Studios, you'll dash, slice, and leap your way through futuristic levels as you take down more than a dozen apocalyptic bosses. By rescuing your ninja clan, you'll unlock permanent ninjutsu skills and abilities. Use them in your quest to pulverize evil, including summoning fire, charging slashes, throwing shuriken, and parrying deadly attacks. Exclusive to the Nintendo Switch Ninja version, Action. You can scan compatible Shovel Knight series amiibo figures to get a little help from a familiar fairy friend. Blah. A classic 8-bit challenge awaits soon in Cyber Shadow. Vi har Nintendo Switch, Shovel Knight. 26, 2021. Oh, okay, det er snart. Hey, we're Whitethorn Games, and we're super excited to share Calico with all of you. Calico. Calico is a relaxing, pastel-colored community sim full of magical girls, cuddly creatures, and townsfolk looking to make new friends. Okay. We're thrilled to share Calico with you on the Nintendo Switch. It's the perfect way to cozy up with a blanket. It's the perfect way. And spend some time in our cafe. So, since you're clearly a cat lover, I'm assuming you've dreamed of owning a cat cafe. Yep. It cat cat cafe spill. Det er jo bare Chichis yndlings Nindies showcase, det her. Eller hvad, Chichi? Åh, man kan have en kat på hovedet, solgt. Men den karakter med hornene skal nok ikke... Relax in Calico, launching on Nintendo Switch later today. Shadow Drop! Så ved vi godt, hvad Chichi skal lave i aften. That brought you Monument Valley comes Alba, a wildlife adventure where even the smallest person can make. Det der, det er noget for Jonesy, det her. Det er noget for Jonesy. She sets out to save her island and its wildlife with her grandfather. Okay. From the idyllic beaches to an ancient castle overlooking the town. This visually stunning Mediterranean paradise is just waiting to be explored. Det ser mega hyggeligt ud. Og der er også katte med. What's that? Der var katte i alle spillene nu. Need their help to heal sick animals, clean up the wilderness, and ultimately save the island. A season of exploration awaits. Det ser faktisk ret fedt ud. Der er sådan lidt a short hike over. Spring 2021. Gnosia. Ja, fortæl mig, hvad det er. Er det en visual novel, eller hvad? Ej, dejligt. Der er ikke noget zombie her, desværre. Jeg tror, det hedder Tomba på engelsk. Okay. Jeg tror ikke, det er lige... Jeg er ikke så god til... Virtual novels. Det er sådan lidt for langsomt.
ワンプレイは5分から15分。グノーシャの数、能力者、人数など自由にカスタマイズして、14人のコンピューター相手に何度もプレイしてください。一度として同じ展開になることはないでしょう。なぜループを繰り返すのか、グノーシャとは何なのか、ゲームメディアしか味わえないプレイ体験。バフルヘンスケテイル、ホーディッシュ。私たちが仕掛けた本作の謎を解き明かしてください。Those Gnosia are terrifying. I might have trouble sleeping tonight. You'll be fine. Besides, there's an eclectic cast of characters you'll get to meet and role-playing elements to help unravel the mysteries aboard the spaceship. Hi, Christian. It's a fascinating spin on the story. Ja, det gør de mest, bare han var endnu mere speedet up end normalt. Guess I'll have to overcome my fears when Gnosia launches on Nintendo Switch early 2021. Det var ikke et shadow drop. Okay. Hvad er det? Hvad er du det? Noget uhyggeligt noget? Jamen der er ikke, man behøver heller ikke at se med, hvis man ikke har lyst til at se Zelda, men der er mange Nintendo fans, der godt kan lide at se Zelda, så man kan ikke, you can't please everyone. Og det handler også meget om, hvad streameren gerne vil spille til. So, sorry to say. Happy Game je psychedelická hororová hra, která je trošku jiná, než na co jste mohli být amanitický. Psychedelic horror game, já si ho snad tak. Malého chlapce, který ve strašlivé noční můře prochází různými unikátními světy, ve kterými budeme řešit různé hádanky, úkoly, setkáme se s veselými smajlíky, roztomilými králíčky, občas přitom umřeme a to vše za doprovodu líbezné hudby kapely 2. Aw, that poor boy. Jeg tror ikke, det var japansk. Det var polsk. Jeg så ikke, hvor han var fra. Ej, tjekkisk. Det er tjekkisk. Det er tjekkisk. Han er fra... Jeg synes, der er Tjekkoslovakiet. Happy Game. Det lyder ikke særlig happy. Ej, vi har kun 2 minutter tilbage. Og nu. I can't believe Team Meat created thousands of levels in this game. Plus insane boss fights, tons of secrets, unlockable characters. My backlog's gonna have to wait. You do know that this is exactly a walk in the park, right? Unless the park just happens to be filled with deadly saws. I love a good challenge. Well, ask and you shall receive. Super Meat Boy Forever is out later this month as a console den 23. december. Nintendo Switch. Hi, I'm Farah. Ah, this way. The Grindstone team at Happy Games. Grindstone brings our brutal world of cartoon puzzle battles to Nintendo Switch. Grindstone. Tested by more than 200 levels stuffed with creeps, jerks, and devious traps. Don't forget to etch your name on the daily board of leaders, if you're brave enough. From all of us at Cappy, we can't wait to see you on the mountain. Puzzles and battles and creeps, oh my! That's pretty much what this game's all about. Smash not interested. Combos and collect precious grindstones. This then I trade am. Them in for some sweet weapons and gear. Which you'll need to overcome silk song. Dangerous bosses and obstacles as you tackle over 200 levels on Grindstone Mountain. Looking to prove your prowess even more? Ingen økser. Man kan sikkert få en økser også i det her, jeg tror. Get that sword swinging in Grindstone. Slashing its way onto Nintendo Switch as a console launch exclusive later today. Ah, Shadow Drop. We're almost at the end of our presentation. One more thing. There are several more indie games we'd like to show you. Check it out. No. Ej. Ikke bare gøre. Cosmocrats. Hvad filerne er det? Det er også noget puzzle-værk in space, tror jeg. Hoa. Thank you, Diddle. Hazel Sky. Nå, det er det der spil, så jeg har på en demo af. Jeg synes ikke rigtig, jeg kunne få det til at fungere. Nå, det ser meget, det er meget flot. Trash Sailors. Yeah.
især RPG Maker-agtigt lavet ud. Uden at selvfølgelig at vide det. Er det det? Well, that just about wraps up today's presentation. Eller hvad? Huh? Der er én ting til. There is an imposter among us. Among us. Not me. I saw you around the vents though. Excuse me? You're the suspicious one. Sus. Look, we have to work together to complete tasks on this spaceship before the imposter sabotages and takes out the other players. We gotta figure out who it is before it's too late. I don't even know if our friendship will survive at this rate. Because you're the imposter. That's it. I'm voting you out. Det er rigtig sjovt. Oh, nu spiller man folk, man kender i hvert fald. I'll convince you I'm not the imposter. Paul var ikke imposteren. Shadow drop! Ikke noget Silksong. Jeg håber på Silksong hver gang der er Indie World Showcase. Jeg får det aldrig. On behalf of everyone at Nintendo, we'd like to thank our talented community of partners and developers around the world who are working to bring their games to Nintendo Switch. Jeg tror, den får en ret høj score hos... Until next time, happy gaming! Man behøver ikke at være... Jo, det kan man selvfølgelig godt være. Ja, Among Us gratis, det var det i... Det er det i hvert fald på, på PC og... ja. Nå. Jamen, okay. Hold da kæft. Det var Indie World Showcase. Hvad, nu tager vi lige 5-10 minutter, og vi snakker lidt om det, inden vi kører videre på med noget Zelda. Hvordan, ikke noget vildt. Hvad med det der Albert, Jonesy? Patrick har allerede betalt lidt øve på mig. Nå ja, det er rigtigt. Det er ikke gratis. Det koster 7,5 euro eller sådan noget. Albert vil tælle gerne stream. Sejt. Og selvfølgelig det første kattespil, vi så. Det var også ret fedt. Mobilporten er gratis. Okay, interessant. Nej, jeg ved det ikke. Jeg har kun spillet på Steam. Der har jeg købt det for meget, meget få penge. Så få penge, at det nærmest føltes, som om det var gratis. Men det var det altså ikke. Det er på peruanske beat'em up. Ja, okay. Ja. Jeg er ikke så meget til beat'em ups, desværre. Tænke. Ja, altså... ja, det var sgu lidt en blandet fornøjelse. Det var ikke sådan, hvor jeg tænker, wow. Men det der Cyber Shadow, det var noget for mig. Måske er det lidt svært, men jeg kan godt lide de der spil der. Så P Preps, hvad så der? Velkommen til. Vent. Vi venter. Så en gang her. Overlay. Det så jeg sgu ikke. Ninja-spillet så faktisk fint ud med nærmere eftertanke. Der var bare ikke nogen økser i Retrolasset, desværre. Christian er frisk på Among Us. Det kunne være ret sjovt at lave en Among Us stream på N-Club. Det kunne være ret fedt. Det synes jeg, vi skal overveje. Så kunne man eventuelt ligesom åbne op og sige, hvis folk har det på PC, så kan de spille med der, hvis der er crossplay. Yes. Hvorfor? Nå, det er fordi jeg ikke har den skærm. Det er fint nok. Ja, det, men altså, jeg tror, jeg skaber det til Switch, i hvert fald. Det kunne være ret fedt at have det der. Er der andet, vi skal snakke om, inden vi hopper ud i noget Zelda? Noget juleeventyr i Hyrule? Jeg er klar i hvert fald.
Jeg skal ikke streame det lige nu. men på et tidspunkt. Det kan være, det er det, Teddy han skal streame på mandag. Teddy sus. Jeg ved det ikke. Problemet er lige nu, at jeg er nødt til at lukke streamen ned, for at sætte capture cardet til. Jeg er nødt til at lukke OBS, så jeg kan sætte capture cardet til. Så jeg bliver nødt til lige at restart. Okay, Patrick. Okay. Vi ses. Så, men ja, jeg hopper lige af, og så er jeg tilbage om 2 minutter højst. Maybe even less. Så ja, vi ses om lidt.